Når du skal hente dine billeder ind i Adobe Lightroom, så skal du selvfølgelig først starte med at have dem fra kamera over på computer. Og sørg for at lave en mappestruktur på din computer med nogle navne på, som er sigende, så du ved, hvor du skal finde dine billeder henne. Det har også stor betydning for dit workflow i Lightroom, at dine mapper har nogle gode sigende navne, så du kan søge på dine filer. Når de er på computeren, så skal du have dem hentet ind i Lightroom, eller læst ind i Lightroom. Og der skal du starte med at åbne Lightroom, og så lige være sikker på, at du står i Library Mode. Altså du heroppe i øverste højre hjørne, der skal det være Library, der er markeret. Så går du ned i panelet i venstre side, helt ned i hjørnet, hvor der står Import, og klikker der. Så åbner der sig et nyt vindue, hvor du vil kunne se dine diske. Det er ikke sikkert, at den ser ud som det her, at den fylder hele vinduet. Det kan også være, at den ser sådan her ud, men det er så bare et lille klik nede på den pil i venstre hjørne, så åbner den sig i fuld format. Herover der har du din diske, og her kan du så finde de filer, du skal have indlæst, eller den mappe, du skal have indlæst. Og det jeg lige vil have indlæst nu, det er den, der hedder 080326, lidt af hvert. Og der åbner jeg den, og der er der x antal billeder, en hel masse, som jeg vil ikke have ind alle sammen. Så jeg klikker heroppe i All Photos, fordi så bliver de unchecked, og så kan jeg ellers begynde lige at klikke ind, hvad det er for nogen, jeg tænker, at jeg vil have over lige i den her omgang. Der var nogle der, og så skal vi lige hernede i bunden, hvor der er nogle madbilleder, som jeg tænker, jeg lige kan tage et par stykker af. Sådan. Så går jeg over i højre hjørne, nederste højre hjørne, og der er en importknap, og så klikker jeg på den, og så begynder den at indlæse i Lightroom, og så kan jeg gå over og skifte til Develop, og så er jeg sådan set over i mit redigeringspanel, og her kan jeg så begynde at arbejde med mine filer.